Åben hus i Åben Kolding lørdag den 13. november kl. 14-18. Kom og prøv en af vores mange sjove og fede fritidstilbud. Det kan være glaskunst. Det kan være fransk. Det kan være skormad. Koreansk. Det kan være motorsport. Knallert. Weekender. Ture. Gaming. E-sport. 3D-print. Musik. Konditor. Fitness. Vi har åben for alle. Og du må gerne tage dine venner og din familie med. Vi glæder os. Og vi ses!